Så er vi nået til, at opstartsguiden er slut, så nu skal vi lave nogle grundlæggende parametre. Vi starter med at åbne op for styringen. Skal de lyse? Trykker pil tilbage og menu ind samtidig. Vælger den meget hemmelige kode, der hedder 234. Så starter vi med at gå ind og indstille cirkulationspumpen. Det gør vi nede i kompletmenu. Så går vi ind i menu 1 og menu 1, 6. Og så skal vi se en gang her. Den hedder 163. Og der skal vi vælge lav hastighed, 0 som lav hastighed. Så går vi ind og finder menu, som jeg husker det her, menu 1.12. Der har vi vores silent mode, og vi har aktiveringen her 1.12.2, hvor vi aktiverer silent mode. Så skal vi justere tiden, hvornår den må køre. Og der starter vi med at sige, at den må køre fra klokken 00:00, og så må den køre til 23:45. Det vil sige, at det kun er et kvarter på et døgn, den ikke kører silent mode. Så skal vi have sat varmen, og der går vi ind i zone 1. Vi går ind i indstillinger. Vi siger temperaturområde, det er ikke høj temperatur, vi har gulvvarme, så vi vælger lav temperatur i 420. Så går vi ned og ændrer vores kurve hældning i 422. Den ændrer vi til det laveste, 0,4. Så parallelt forskyder vi kurven, plus 4. Og så går vi ned og sætter vores maksimum fremløbstemperatur til 38 grader. Sådan. Så skal vi have sat en eco-komfort-funktion, og den ligger i, skal jeg være med 2 sekunder. Og vi kan lige så godt tage pumpen så til at starte med justering af pumpen. Den hedder inde i 13, og så hedder den 4, og så 6, den der hedder minimum pumpehastighed, den skal vi have skruet op til 60%. Og når vi har skruet den op til 60%, så som default, så sætter vi også bypassventilen på 0,2. Så skal vi have sat den her Eco Comfort funktion, og den har vi i menu 1, 3, 2, og der sætter vi den, skruer tilbage til 0, hvor der står Eco Plus. Så er vi færdige. Vi går ud, og så er vi færdige med indstillet, og vi kan se, at der er symbol for varmepumpen kører, og vi kan også se den der mand med der står og siger, shh, og det betyder, at den er aktiveret i silent mode.